Og der kan vi se broen. Så jeg kan se den, det er ikke sådan lige til at se her på mobilkameraet her. Jeg er kommet forbi olietankerne, der har vi broen over. Så skal vi ind og lægge ind til kajen her. Ved havneområdet der. Hvor man altid vi skal gå eller køre over broen for at komme over til havneområdet her. Deroppe har vi hotellet, og venstre side just oppe på bakken, og ligger henne i kirken. Og på den anden side fiskeriet. Ja, så er vi her. Det er jo altid spændende. Nu må se. Jeg kan se, det ligner kameler, der står derovre. Ja, det er det, ja. Jeg tror, den vil vende her, fordi vi har jo siden om på den anden side, hvor vi skal ikke. Nu skal nok lige til at vende en gang. Ja, det skal den. Jeg skal sikkert godt huske det her. Jeg skal lige rode med det her lidt.